Hallo alle sammen. I dag der optager jeg en lidt anderledes video. Det her det er en tutorial til en af mine venner også, for eksempel, som har brug for hjælp til at bygge nogle. Men nu skal jeg lige vise det. Det er fordi personen gerne bygge et banner. Når man skal lave et basic banner fra overlevelse, så skal man først og fremmest bruge noget uld. Det kommer an på hvilket farve det skal være. Nu ser vi bare lige, det skal være guld. Så skal man have pinde. Du skal bare bruge en pind, og af uld, der skal du bruge 6 stykker. Så skal du for eksempel have nogle farver, så tager vi lige noget, for eksempel rød og noget hvid. Og så skal man selvfølgelig også have et arbejdsbord. Når man så skal lave det, så tager man arbejdsbordet, gør sådan der, lægger det herind, så har du det her. Så skal jeg lige have noget mere farvestof. Og nu viser jeg bare lige alle de forskellige ting, man kan lave. Så du kan vælge først at gøre sådan her. Hvis du sætter dit banner her, så skal du gøre sådan der, så får du en prik. Og så kan du gøre sådan her. Hvordan det var. Sådan der. Så får du sådan en slags gebis heroppe ovenpå. Og så kan du gøre sådan der, så får du det samme nedenunder. Og så kunne du for eksempel den der, hvor du sådan skrå en. Og så kunne du også lave alle de andre sider. Ja, det er noget i den stil, og hvis du vil have sådan en streg rundt om, så kan du gøre sådan der. Nu laver jeg bare lige et selv. Sådan. Sådan kan man også lave det. Så kan man slutte med at have sådan en banner her, som faktisk ser rimelig nice ud. Okay? Okay? Det er det banner, jeg lige har lavet. Wow! Det ser faktisk rimelig vildt ud. Ja. Du skal købe en server. Du skal ikke det? Det kan være. Men de fleste servers, hvor man kan steder, hvor man kan købe en video. Nå, men sådan laver du det. Og hvis du vil starte med en anden farve, så skal du bare have farvet dit uld, eller få det fra et andet sprog. Så kan du for eksempel lave den i blå også. Bare gøre sådan her. Så tager det blå ud, det rundt, og så lægge det der, og så nu laver jeg bare lige sådan en, som jeg lige har lavet. Bare i blå. Sådan. Så har jeg fået vist det, hvordan man kan bygge eller lave enormt fede bannere. Jeg har stadigvæk ikke fundet ud af, hvordan man laver et Danmarks flag, men det kan vi jo gøre på forskellige måder. Nå, men ja, det var rart. Ses!
Husk at sub, hvis I ikke allerede har gjort det. Og smid måske også lige et lille like for sødhedens skyld. Ses!